Royal Stage er Nordsjællands største arena og ligger hus til koncerter, stand-up, teater, messer, konferencer og meget andet. Mit navn er Peter Bull Thomsen, og jeg er salg- og partnerchef i Royal Stage. Jeg har berøringsflade med rigtig mange forskellige mennesker, og businesskortet gør det nemt for mig at overføre alt min kontaktdata til alle vores nye og kommende kunder.